sat til salg her til den første. En eller anden, der skriver, han så dig. Hvor så du mig? Hvor så du, at jeg pege den der vej? Ja, det ved jeg ikke. Jeg skal pege den der vej. Jamen, jeg kender det godt selv, morgen. Jeg har sgu også selv brug for søvn. Også lige frem, fordi jeg fik så meget søvn i nat der. Ultra fedt Sheenhall med Heidi. Det er også derfor, hun helst skal være vågen. Det bliver ordet ultra minder om en station. Ej, var du nederen. Ultra Sheen. Ej, var du nederen, at du lige gjorde ultra til noget ultra ulækkert. Eller det er jo ikke ulækkert. Det er ulækkert, hvis hun ikke siger det, og man laver den her. Men det skulle da ikke undre. Nå, ja. Jamen, det var godt. Den skal jeg heller ikke på. Jeg gider ikke på den gamle. Det tager for lang tid, eller så. Mace, skal du se noget, der er godt? Ham, der kørte i bilen i går, Peter, nu stopper du. Ej, lækkerier. Det er altså... Mace, det er det bedste kage, man kan købe det. Hvad siger du? Hygger I med det? Nej. Ja da. For meget delte meninger, kan man sige. Gå nu væk fra en så. Ja, okay, fedt. Velkommen til Volvo-gruppen igen. Der kan jeg en eller anden ned, der giver mig. Skal man også lade være med. Nå, jeg bare lade være med at gå over vejen, når der kommer en lastbil. Så kører den derned. Ja, hvis du kalder en Volvo for en lastbil en gang til, ikke, og så får du tæv. Hallo, bakker, Fordi de fraråder vindfølsomme køretøj. Hvis du går ind og kigger på et Storebælt, hvor man ligesom læser om, hvad er et vindfølsomt køretøj, så det er et køretøj med en påhængstrailer, der vejer under 10 tons, hvor påhængstraileren totalvægt ikke overstiger 10 tons. Så de der polakker, der kører med kassevognen hvor man bare kan se hele rundt i siden, de kan bare få lov til at køre, det er ikke ulovligt. Jo, det er det. Det er bare polakker. Ja. Så lige... De får lige levere klatten. De sidder bare der. Nej! Fuck det, hun kom ind. Hun kunne godt rykke os rundt.